Nu spurgte jeg ham, om det er den der, man tager billederne, så siger han ja. Hvad er det der? Den der. Ja. Nå, der. Kæft, mand. Jeg har svært ved at se det her lorte lys her. Lyset falder rigtigt, det kommer bagfra. Går den op? Der, det var fuldstændig der, jeg stod. Thomas, du har fået fiberen. Bip, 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 bip. Hvor der er Paul at stå til, er det ikke? Ja, det er godt, Tommy. Det er da det, der er fedt, mand. Det er da det, der er fedt, mand. Det er vi skal fandme ikke spise nu. Nu springer vi over. Nej, jeg ved det ikke. Jeg er sgu ligeglad. Jeg er klar. Jeg vil holde mig op. Så er det torsdag varme. Det er snedet. Nej, det er snedet i går. Det er alt det fanger. Ja, okay. Det er bonanza, siger Thomas. Det er ordsprog. Det blev bare kørt af igen, dog. Hvis jeg nu skal have det største år, så må jeg godt små 11. Hvad var din? 10,8? Den tager et udløb mere, når du får den ind. Bare vent og se. Nej, ikke gå ned, Tommy. Hvad sker nu? Det er folk, der kommer ind i vejret. Ikke i fuld vand nu. Jeg fik en øje på dig. Den kommer herind. Den er altså temmelig langt ude. Kommer du selv bag? Ja, roligt. Okay, nu går den til hæsten ud. Jeg sagde, den tog en mere, når den kom ind. Det gjorde min nemlig også. Lige ind, og så... Jeg skal nok se, om jeg kan få derhen. Så giver vi lige lidt slags flæk. Her er helt flæk, så der er ikke noget med det drikker. Jeg står ude på. Thomas, vi skal have det her tømt her, når vi kommer op. Jeg har næsten ikke mere energi. Kan du så få en op, Tommy, nu? Så kommer han. Den er der. Han er ikke. Den
sgu ikke ind. Yes! Yes! Det er en mand.